You ready for some fun tonight? Torsdag aften i Skanderborg. I can't hear you! En indbydende australier spiller op til sit publikum. What about over here? Og der var nok af musikhungrende festivalgæster foran bøgescenen. Is that a proposal? Så der var lagt op til et smukt popbrag i skoven. What on earth am I meant to do in this crowded place? There is only you. Og den velhængte australske pop skabte der også bølgegang i bøgeskoven. Hun udstråler en masse glæde og entusiasme omkring sin musik, og det er jo det, der smitter af, så det er derfor, vi synes, hun er god. Here we go! Kylie er meget mere end hendes sange. Og det blev især bemærket hos de mange fremmødte hankøn. Og jeg synes bare, hun holder sig godt. Musik, altså jeg har aldrig været så meget til hendes musik generelt. Men når jeg ser på en som, hvad skal man sige, fysisk, så kan jeg godt overkomme det. Spinning Around og Can't Get You Out of My Head blev leveret og serveret, men bladene blev ikke blæst af træerne. Alligevel fik divaen pæne ord med fra et smukt publikum. Kylie, hun er meget, meget lille, men hun laver noget super godt musik.